Hvordan påvirker mennesket kulstoffets kredsløb i dagligdagen, og hvordan er konsekvenserne af det? Solen er vores kilde til energi. Den giver varme til hele solsystemet. Når solstrålerne rammer jorden, bliver deres energi til varme. De møder samtidig også drivhusgasser, CO2 og vanddamp, som gør, at nogle af strålerne sendes tilbage igen. Dette er drivhuseffekten. Man snakker om både indstråling og udstråling. Indstråling, det er de stråler, der går mod jordoverfladen. Det er de kortbølgede stråler, som kommer fra solen. Nogle af de stråler kan blive sendt tilbage igen, og det sker ved albedoeffekt, altså ved refleksion. Der er også udstråling, som er stråler, der går væk fra jordoverfladen. Det er de langbølgede stråler, der kommer fra jorden af. Når den langbølge udstråling fra jorden kommer ud i atmosfæren, bliver det meste af den absorberende af drivhusgasser. Atmosfærens indhold af vanddamp, CO2 og en række andre gasser har en evne til at absorbere langbølgestråling og derfor sende den tilbage mod jorden. Når størstedelen af den energi, som atmosfæren modtager fra, det bliver sendt tilbage, og det er afhængigheden af atmosfærens sammensætning. Og dette fænomen kaldes for atmosfæriske modstråling, eller som vi kender det, drivhuseffekten. Drivhuseffekten er, når en mængde energi bliver sendt tilbage til jordfladen som langbølge indstråling. Og det er, når energien bliver cirkuleret mellem jordoverfladen og atmosfæren. Og det er det samme som fjernvarmeanlæg. Altså varme bliver produceret centralt, og det varme vand bliver pumpet rundt i radiatorerne. Så drivhuseffekten fungerer ligesom en dyne på jorden. Så hvis vi ikke har drivhuseffekten, så vil jorden være meget koldere, og det gør, at vi kan leve på jorden. Drivhusgas er den evne, der opfanger og udsender den langbølgede varmestråling, mens den også tillader den kortbølgede varmestråling at passere. Og derfor tillader drivhusgasserne solens lys at passere atmosfæren, men opfanger jordens varmestråling og returnerer noget af det. Og så har vi drivhusgasser i atmosfæren en afgørende betydning for den gennemsnitlige temperatur. Kulstoffets kredsløb. Kulstoffets kredsløb er et globalt kredsløb, som beskriver cirkulationen af kulstof. Jordens udvikling i klima og livsbetingelserne for levende organismer på jorden har haft en stor impact på kulstoffets kredsløb. Kuldioxid og metan er to vigtige drivhusgasser, og de indeholder begge kulstof. Så da tilførelsen af dette har været større, har det spillet ind på kredsløbet. Kulstof fremstår i alle områder af jorden, og disse områder vil jeg komme ind på. Oceanerne. Oceanerne indeholder ca. 93% af den samlede tilgængelige kulstofmængde. Det er hovedsageligt hydrogenkarbonationer. Den gennemsnitlige levetid for kulstof i oceanerne er ca. 1000 år. I kolde områder optages store mængder kulstof fra atmosfæren. Dybhavsstrømmene transporterer det til varmere områder, hvor det frigives til atmosfæren igen. Cirka 15% af atmosfærens kulstof udskiftes årligt grundet oceaner. Planter og dyr. Kulstof, der findes i planter og dyr, udgør ca. 1,6% af den tilgængelige kulstofsmængde. Hovedparten af dette findes i plantemateriale. Atmosfæren. Kuldioxid er den vigtigste kulstofforbindelse i atmosfæren. Sammen med metan og vanddamp er det de vigtigste drivhusgasser. Uden disse drivhusgasser vil jordens overflade være cirka 30-50 grader koldere. På den måde kan drivhusgasser også være gode for os. Dog er der for mange af dem, bliver der for varmt. Den ekstra mængde drivhusgasser skyldes blandt andet afbrænding af fossile brændstoffer. Befolkningen i USA er stigende. Med et befolkningstal på 318,9 millioner i 2016 er den steget med 3 gange så meget på 100 år. I Kina er der 1,357 milliarder mennesker, og tallet er stigende. På 70 år er tallet steget med lidt mere end det dobbelte. I Danmark er det nuværende befolkningstal på 5,614 millioner og svagt stigende.
I 1990 udled USA 18,9526 tons CO2 per indbygger, og i 2011 udled de 16,8478 tons per indbygger. I Kina udled de 2,1114 tons CO2 i 1990, og i 2011 udled de 6,5911 tons per indbygger. I Danmark blev der i 1990 udledt 9,7719 tons CO2. I 2011 blev der udledt 7,2423 tons per indbygger. Det forventes, at USA's udledning af CO2 vil stige en smule, når de når år 2035, men de arbejder på en grønnere profil. Kinas udledning af CO2 vil også stige. Deres grønne profil er lille, men de vil følge USA's ambition. Danmarks udledning af CO2 skulle gerne være stabilt indtil 2035. Den grønne profil er stor, og vi er førende inden for vindenergi.